Vi har her på TV Aarhus lavet flere indslag med advokat Bjarne Strickert, som giver gode råd. I dette indslag får vi en snak om advokatens arbejde. Jamen, advokatgerningen er jo et fantastisk stykke arbejde. Man er i en fantastisk situation at skulle rådgive andre mennesker, der har brug for ens faglige viden, men såvel også ens menneskelige viden. Jeg har jo meget at gøre med mennesker, så det er meget kompleks opgave, kan man sige. Man skal rådgive, og man skal øge sig sit faglige viden, men så sandelig også sin menneskelige viden. Vi har været her på havnen de sidste 6 år, og det har været godt for os. Og det vi har gjort, det er, at vi har downsized, hedder det jo i dag med et moderne ord, fra et større firma til et mindre firma nu, hvor vi tilknytter en række specialister. Så hver eneste gang, jeg skal uden for det fag, jeg efter 40 år i branchen kender ganske godt, hvis jeg skal uden for det, jamen så finder jeg nogle gode specialister rundt omkring i verden. Jeg har ikke engang, jeg skal gå ned af i et firma. Nej, jeg kan gå over vandet, jeg kan tage hen til de rigtige firmaer, der sidder med specialisterne, hyre dem, og så får vi det rigtige svar. Vi har et gammeldags system, I vil se her, at det er jo papir. Vi har ikke det hele liggende digitalt. Så vi kører med papir. Jeg tror, vi kører mellem 30.000 og 50.000 kopier om året. Beklager meget, regnskabsfolk, men sådan er det. Jeg synes, at hver eneste opgave er rigtig spændende. Og tager man for eksempel i dag, jamen så ligger der i posten dels et brev fra en vred grundejerforening til en klient, der fuldstændig sidder sammenkrøbet i den anden ende og ikke forstår noget som helst af det. Jeg glæder mig til at rådgive den klient om, hvad er op og ned i den her sag. I går havde jeg et ungt menneske ringende til mig og sagde, at jeg skal flytte sammen med kæresten. Jeg ejer den her ejendom, og kæresten skal være med, og vi skal bygge et hus og alt det der lykke. Så sagde jeg, der er jo nok noget i det, siden du ringer til mig. Ja, banken siger sådan og sådan. Og så havde vi en rigtig god indledende snak, der viste sig, at der var faktisk mange ting, vi lige skulle have fat i. Det synes jeg var fantastisk. Advokatarbejdet, det er jo ikke kun at sidde og rådgive. Der er også mange advokater beskæftiget som bestyrelsearbejde, det gør jeg også. Og at sidde og lede en virksomhed via en bestyrelse og med en direktion foran sig, det er ganske, ganske udfordrende. Det er mit indtryk, at sådan har det været i mange år også fra jeg var ung, at man er lidt nervøs for at gå til advokat. Og man er lidt i tvivl om, hvad man egentlig kan bruge ham til. Da jeg for mange år siden holdt en lille reception, så kom der en af klienterne med sådan en her. Han sagde, det er en klog ugle. Og Bjarne, advokater, de kan være kloge ugler. De kan rådgive om rigtig, rigtig, rigtig mange ting. De kan rådgive om juraen, de kan også rådgive om økonomi, strategi. Men de kan også rådgive måske inden for menneskelige forhold. Og det er vigtigt at sige, det er let at få fat i en advokat. Advokater er forholdsvis hurtige. Der kan være lidt forskel. De reagerer på kald. Det er jeg sikker på, at de er trænet til. Så mit ønske er selvfølgelig med det, jeg står og siger her, det er brug os og vær ikke bange.